Grunden til, at jeg fik ind på Ingeniørskolen, det er, at jeg altid har brændt for matematik og fysik i gymnasiet. Derudover så kan jeg godt lide arbejdsmetoderne, at arbejde i projekter, i hold på cirka mellem 4 og 6 personer. Det giver noget rigtig godt socialt, og det gør også, at man arbejder tæt sammen og kommer rundt omkring alle emner inden for et område, fordi man diskuterer en hel del. Inden jeg søgte ind på Ingeniørhøjskolen, så har jeg taget en uddannelse som maskinarbejder, hvor jeg har været i lære på Studsværket. Og efter det har jeg så arbejdet i en årrække og har været ude og rejse lidt. Og så søgte jeg så ind på adgangskursus på Ingeniørhøjskolen. Og sidenhen så ansøgte jeg så til at læse til maskiningeniør. Ja, mine umiddelbare fordele ved at have en håndværksmæssig uddannelse som maskinarbejder, det har været, at jeg har haft en bedre forståelse mellem det arbejde, jeg laver, og så jeg skulle kunne snakke med folk nede i værkstedet. Det der er fordelen, synes jeg selv, ved at komme på gymnasiet, det er, at man har en lidt mere kritisk indgangsvinkel til studiet, eller til det lærerne, de siger. Det jeg specielt godt kan lide ved at gå på Ingeniørskolen, det er klart det sociale. Det minder mig utrolig meget om gymnasiet. Alle, der studerer her, de er med til festerne, og vi har fælles fredagsbar, og det gør bare, at der er et godt sammenhold mellem alle linjerne på skolen.